Hvordan bruger man en hjertestarter på en voksen person? En patient er bevidstløs og ånder ikke, eller ikke normalt. Sørg for, at ambulance er alarmeret, og begynd HLR med det samme. Sørg for, at der er en, der henter en hjertestarter. I virkeligheden vil du fortsætte med HLR. I denne video viser vi kun, hvordan hjertestarteren fungerer. Når du åbner låget, vil denne hjertestarter starte. Den vil begynde med at sige, at du skal ringe til ambulance og frigøre patientens bryst. Defisign hjertestarteren kan ved tryk på sprogknappen tale i 3 forskellige sprog. Voksenelektroder, pads, er standard tilsluttet. Til genoplivning af børn kan man bruge specielle børnepads. Disse kan man opbevare på bagsiden af hjertestarteren. De er nemme at skifte. Fjern emballagen på de selvklæbende pads og placer dem i den rigtige position på brystet. Hos en voksen patient placeres den ene elektrode direkte under venstre bryst på højde med ribbenene. Den anden elektrode placeres på højre side mellem brystet og kravebenet. Hvis du tegner en linje i tankerne mellem elektroderne, er hjertet mellem dem. Hjertestarteren begynder at analysere hjerterytmen. Sørg for, at ingen rører ved patienten, og de omringende mennesker holder god afstand, imens hjertestarteren analyserer og eventuelt giver stød. Hvis hjertestarteren anbefaler et stød, skal du trykke på den blinkende stødknap. En fuldautomatisk hjertestarter afgiver automatisk stød, og det er ikke nødvendigt at trykke på nogen knap. Når stødet er afgivet, vil apparatet instruere dig i at fortsætte med hjertelungeredning. Der udføres en ny hjerterytmeanalyse, og det kontrolleres, om det er nødvendigt med yderligere stød. Følg altid hjertestarterens anvisninger, indtil ambulancen ankommer.